Det, I ser lige om lidt, det er ikke Tivolis gartnere, der er faldet i søvn. Nej, det er simpelthen travle mennesker, der mediterer. For vores næste gæst, han mener, at vi alle sammen bør meditere, også selvom vi har meget travlt af erhvervsfolk og siger, at vi ikke har tid. Godmorgen og velkommen, Henning Daverne. Du har skrevet en bog om det her. Også velkommen til dig, Tune Hein. Du har mediteret de seneste 12 år. Du er erhvervsleder og får meget ud af det. Det vender vi tilbage til. For Henning, hvad er det, du mener, at vi kan få ud af at lukke øjnene og meditere? Jamen, jeg hjælper folk med at finde indre ro i mit arbejde, og det jeg allerofte hører fra mine klienter, det er, at når de mediterer, så finder de indre ro, de finder mere glæde, og de får selvtillid. Så det er noget af det, som meditation kan gøre. Ikke? Og du praktiserer det jo også selv. Det gør jeg i hvert fald, ja. Hvordan fandt du ud af, at du kunne få kræfter af at meditere? Jamen, jeg tror, at min indstilling til meditation, den er en smule anderledes, end hvad man ofte hører om meditation, som der kan være lidt mere airy-fairy og lidt mere lille blæagtigt. Jeg kommer fra kampsportens verden, og det, som det handler om for mig, det er, at det skal virke, og det skal virke, når man er under pres. Og det har jeg oplevet, når jeg har været ude at kæmpe i starten, fordi jeg laver kinesisk kampkunst, hvor der er meditation involveret. Der sad man der, jeg mediterede, men jeg fik bare ondt i benene, og fandt ikke ud af noget. En dag var jeg i kamp. Jeg følte, at jeg skulle ind i kampen, og jeg skal vinde den, og jeg skal gøre det på den her måde. Via aggression og via vilje. Og det, jeg pludselig opdagede, det var, jeg havde ikke flere kræfter. Jeg blev træt. Jeg sad med mange gange og tænkte, hvordan skal jeg gøre det her? Og så gik jeg ud i ringen, og så følte der en ro på mig. Fordi jeg havde ikke flere kræfter. Og så vandt jeg kampen hurtigt, let og overbevisende, men det var uanstrengt. Og deroppe, vi har virkelig et center inde i os, som der besidder enorme kræfter. Hvis vi lige gider, hvis tavlen ren, eller hvad med at tro, vi ved alt, og vi skal vide alt i forvejen, og vi skal vide, hvordan vi skal være det, men tør at være lidt til stede nu, så har vi nogle ressourcer, som vi normalt ikke er opmærksom på. Men det lyder jo lidt abstrakt. Ja. Nogle gange det her med tankens kraft og så videre. Altså, hvordan får du aktivt travle erhvervsfolk til at integrere det her i deres hverdag? Jamen, det lykkes udmærket. Hvor meget tid skal man bruge på det? Og hvad skal man tænke på? Man skal ikke tænke på noget. Det gælder om at komme ind i en tilstand. Man kan sige, at vi har så mange bolde i luften, vi er stresset, vi skal nå så mange ting. Og det, som meditation er, det er bare at vide, hvis du skal præstere rigtig, rigtig godt, så skal du også have et sted, hvor du restituerer. Ellers bliver din præstation dårligere og dårligere. Så det er mere at finde balancen mellem aktivitet og hvile. Og meditation, det er et effektivt redskab til at finde restitutioner, til at finde dine ressourcer, fordi du hviler dybere, end du gør, når du sover. Skal vi overhøre dig, Tune, fordi du er jo så eksponent for hele den her bevægelse, kan vi kalde det, men du mediterer. Ja. Hvad mærker du, at du får ud af det? Jamen, for mig der handler det om ledelse, og jeg ser ledelse af mit lederjob i virkeligheden som elitesport med nogle paralleller der. Og så for mig der giver det mig to ting, som er vigtige i ledelse. Det ene er, at det kan give mig en fokusering. Og det er jo noget, der rimer. Altså man kan kun være handlekraftig, hvis man er fokuseret ind på nogle ting. Og det er sådan noget som visualisering. Kan meditation også gøre det modsatte. Det kan også viske tavlen ren. Og det er noget med at give den her indre ro. Og det er virkelig noget, som giver noget menneskeligt overskud, som også er væsentligt i lederjobbet. Og hvordan gør du det så? Men det behøver ikke at tage så lang tid, så det kan tit være i sådan nogle gearskifte, hvis man kommer fra en situation med meget fart på, og så over til en situation, som kræver det modsatte, som kræver ro og nærvær. Så kan det være godt at lige tage måske bare 4 minutter i bilen på en parkeringsplads og komme ned eller gå ind i et mødelokale, lukke døren og gå ind i sig selv. For at få det gearskifte, som tit er vigtigt for ledere, fordi man skifter mellem high pace og så noget, som i virkeligheden kræver nærvær og noget menneskelighed. Hvordan går man ind i sig selv? Jamen, det gør man jo sådan en meditationsteknik ved, og man kan sige nogle ramser. Man kan have forskellige måder til det, men i virkeligheden handler det om ro. Det handler om at finde sin ro og være et roligt sted og kunne lukke døren. Man kan lige så godt gøre det i en bil eller et soveværelse eller et mødelokale. Og det behøver sikkert tage mere end 4 minutter? Det gør det ikke. Ja, det lyder jo umiddelbart længe. Jeg plejer at falde i søvn tit, hvis jeg gør det. Ja, men det er måske heller ikke så dårligt. Det kan også være udmærket. Cecilie, du har stillet dig selv til rådighed. Henning, kan du prøve at sætte Cecilie i gang med, hvordan man ligesom gør det her med at gå ind i sig selv og meditere? Jo, det kan du tro. Hvor lang tid har jeg? Ganske kort går du i gang, så vender vi tilbage til hendes sidste udsendelse og hører, hvordan det er forløbet. Hvis du starter med at stå op, Cecilie. Stå op, ja. Og hvis du så åbner munden, trækker vejret ind, forestil dig, at du har nogle briller stående her, du skal dukke. Og så gør sådan her. Sig en lyd. Lige præcis. Så prøv at gøre det igen. Kan du mærke, at dit åndedræt bliver langt, når du gør det? Kommer i hvert fald ned i maven. Ja. Prøv at gøre det igen. Langt åndedræt. Lige præcis. Og så prøv at gøre det igen, men med lukket mund, men med samme ventil her.
Sådan. Og prøv at gøre det et par gange. Og så prøv ikke at åbne munden, men gør det ind og ud af næsen. Sådan, afslappet. Rolig bakkeslæt. Lige præcis. Vi skal lave nogle øvelser nu. Og her der afbryder jeg, fordi så fortsætter du med Cecilie lige om lidt. Bare luk øjnene, min ven. Ja. Fordi Henning, jeg skulle godt tænke mig at høre det her. Nu sagde jeg også, at jeg kom nogle gange til at falde i søvn, hvis jeg skulle gøre det her. Altså, hvornår ved man, at det virker? Og man ikke bare har hoppet med på en modebølge? Fordi det synes jeg også lidt, det er. Kan man ikke sige det? Ja. Hvis det virker for dig, hvis du får mere energi, hvis du får mere overskud, og hvis du føler dig mere hel og glad, så virker det. Og hvor mange gange skal man gøre, for at det virker? Det er op til dig. Det er jo et spørgsmål om, det skal passe ind i dit liv og ind i din hverdag. Det kan være, at du gør det 2 gange om ugen. Det kan være, at du gør det 5 minutter om dagen. Det kan være, at du gør det hver dag. Så det må ligesom, det er noget, man finder ud af. Så meditation kan gøres ganske få minutter, og man behøver ikke røgelse. Tak skal du have, og du fortsætter med Cecilie, og så vender vi tilbage til. Men Henning, han talte jo meget om det her, men man skal ikke tænke på noget, man skal lukke alt ude. Og det er jo lidt abstrakt. Hvordan kunne du gøre det? Jamen simpelthen ved, da han talte til mig, så var det meget, vi tager det simpelthen i dele. Så var det først læggene, så var det lårene, så var det maven, så var det brystet, så var det skuldrene. Og i det du fokuserer på hver eneste lille del af din krop, så har man også langt mere kontrol over det. Og det gjorde faktisk, at det blev meget mere afslappende. Og til sidst hele kroppen faktisk var helt lukket af. Du så også afslappet. Det var meget, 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 meget dejligt. Er det noget, du ville kunne bruge det? Absolut. Det må jeg sige. Altså, jeg troede ikke, at man kunne gøre det på så kort tid. Det troede jeg ikke. Men, og med al den her støj omkring. Men det kunne man. Helt sikkert. Det er godt at høre. Vi skal kigge tilbage på dagens udsendelse. Velkommen, Anders. Hej. Vi havde blandt andet besøg af